Lukas er en lille spinkel og rimelig bleg knægt, så i skolegården er der ikke ret meget respekt, men inderst inde er folk lidt bange for hans intellekt. Hvis specielt når han snakker om sit rumfartsprojekt og siger der nu virkelig ikke kan være langt igen, før han rejser væk. Men selvom man prøver dog bevise klassen om at det passer, fniser klassens passer, lad være fortælle røver. Trist og bedrøvet slendrer han hjem igen for at stå foran spejlet der og prøve alle de filosofiske argumenters pointer. Tænker konstant over de mest komplekse emner. Hvis det bare er processer i hjernecentre der afgør hvordan vi handler, så er friheden vel kun en illusion vi mennesker vælger at tro på for at gøre tilværelsens vanvid en smule nemmere. Avler miljøet, barndommen og DNA'en former personligheden, som i sidste ende bestemmer hvilke valg vi tager. Det er alt fra hvornår vi står op til hvilket job, hvad vi spiser, hvordan vi spiser, hvad vi tænker på imens, og hvornår vi griner, hvad vi køber, hvem vi elsker. Det samme gælder for vores forældre og deres forældre. Alle er fanget af ufravillige skæbner, det er som ubrydelige lænker. Men den ligning har konsekvenser, for hvis vi forudprogrammerede biologiske maskiner er begreberne det gode og det onde opspind. Voldsmand med 12 voldsdomme er i princippet uskyldig, for hans handlinger står skrevet i kodene på forhånd. Disse tanker tryllebinder Lukas ligesom trolddom ret voldsomt. En tirsdag morgen i kristendom, for Jericho står og taler lidt som når præsten prædiker. Lukas forestiller sig katedret som alteret og klassen som sovende børn, der ikke ved hvorfor de modtager nadver. Hun spørger hvordan er Gud beskrevet i det nye testamente. Der er kun en finger der ryger i vejret, den er skræmmende uventet. Det er ham den stille Lukas med de døde pupiller, men nu de pludselig tændte. Klassekammeraterne bliver lidt nervøse og spændte. Han rømmer sin spæde stemme og trækker vejret tungt. Fremstammer et par ord, men stopper, som om den røde tråd pludselig forsvandt ned i bevidsthedens dyb igen iblandt pubertetskvaler og citater fra Immanuel Kant. Men som et lyn fra en klar himmel finder fisken tilbage til tungen. Mange års tanker tænkt på loftet derhjemme, nu på vej ud af munden. Han føler sig vægtløs og ligegyldig, glemmer tid og rum, lukker den stille væsken ud og starter forbundet. De såkaldte hellige skrifter er skrevet af mennesker, og mennesker er fejlbarlige, drevet af interesser, drevet af længsler. Så Bibelen er usand fiktion i stil med Ghostbusters. Det primitive uendeligt lille menneske er ikke skabt til at forstå kosmos, men det vi aldrig kan forstå, må vi forstå. I princippet er forståeligt, ikke tåbeligt, ikke uopnåeligt. Gud han er ikke en løgn, men et fysisk væsen, et fysisk sted, og den der finder det sætter menneskeheden fri og snyder skæbnen. Jeg har bygget et rumskib, det smukkeste, prægtigste, kraftigste nogensinde. Og tiden den er snart inde til at forlade atmosfæren, solsystemet, mælkevejen og søge mod fjerne galakser. For til sidst at finde universets ende, åbne porten og gå ind, blive blændet af lyset. Og efter skikkelsen af ham der skabte alt bliver klart for mine øjne, vil jeg starte med at konfrontere ham med et simpelt hvorfor. Maria og Peter, begge unge i perioden, hvor man besatte universiteter og røg lidt pot på kollegier. Lenin på væggen, alle de rigtige meninger, ligestilling, antiracisme og andre af socialismens juveler. De mødte hinanden på Roskilde i Peters nabolejr. Sad Maria sammen med gymnasietøserne og slangede bajer. Peter sad med drengene og rullede det op i cones, for man skulle da være stoned, når man skulle høre Stones. Først var det fuldemandssnakken, der skabte kontakten. En fredag aften lå de sammen og talte lidt om løst og fast på bakken. De grinede, de hævede stemmen, det var intenst. Gnisten var speciel, og pludselig blev den seksuel. Så Peter han tog Maria i søen. Hun fik sin orgasme i måneskinnet, så nu smiler hun, når hun åbner mændet. De fik et middelklasse forstads hjem sammen. Fælles bekendte, 2 biler, kat og en søn, de kaldte Lukas. Nu regner det, de sidder sammen på skolen og venter. Ved begge hvad hinanden tænker, fryser begge sine hænder. Kulden spreder sig til alle lemmer, da fru Jericho åbner døren, bytter dem ind og beder dem om at sætte sig til rette. Hun skænker dem lidt kaffe, dropper den overfladiske sniksnak og begynder med det samme. Jeg er ked af det, men det er ikke blevet bedre siden sidst. Det er nærmest blevet værre med Lukas, det er så trist. Jeg bliver nødt til at være ærlig, jeg er blevet pessimist. For han fungerer næsten dårligere socialt for hver dag der går. Og jeg forstår virkelig stadig ikke kernen i hans mindre værd. Han
Han er jo unormalt begavet, jeg er klogere end de fleste lærer, men det er umuligt at trænge igennem hans indadvendthed. Skolepsykologen var optimist, men det var vist en del sværere end forventet. Han åbner kun op, når emnet er himlen og helvede, essensen af mennesket og Jesus i templet. Det mest alvorlige er, at rumrejsehistorien bliver ved. Han får stadig svært ved at skelne mellem fantasi og virkelighed. Han har altid været en ener, men vi fra skolens side mener, hans symptomer rækker langt ud over teenageproblemer. Kære Maria og Peter, det gør ondt, men den sparsomme hjælp vi kan tilbyde fra skolen er ikke det rigtige for jeres søn. Vi anbefaler en undersøgelse på psykiatrisk hospital. Lad os tage det i opløbet, før det ender galt. Psykiatrisk hospital, en borg af solid beton, hvor mange mennesker går op og ned af de lange, hvidmalede gange, der er fyldt med rolige malerier på væggene. For eksempel er et æbletræ på græsplænen en forårsdag. Den ene hører stemmer i det fjerne, den anden skærer i sig selv, den tredje føler der orme i hjernen, den fjerde snakker jævnligt med sin afdøde kæreste, den femte sidder på værelset og arbejder på en hemmelig plan for at redde verden. På tredje sal sidder Maria og Peter. Peter stiger tomt ind i væggen, Maria er grådkvalt, der er noget fundamentalt galt. Det ved de alle tre. Psykiateren kigger op fra sine notater med et blik, der signalerer, han vægter ordene grundigt, før han taler. Efter en kunstpause går han lige til sagen. Konklusionen er desværre som frygtet. Lukas er skizofren, så han bliver aldrig det man i gængse termer kalder normal. Men hvis I følger hospitalets plan, kan han få en hverdag. Han må indlægges permanent her på stedet, til psykosen er drevet af. Vi har en seng ledig om et par dage. Indtil da bliver det alt afgørende, han får sin medicin. Det bliver en kamp, så det er vigtigt, I fokuserer. Væbner jer med lidt selvdisciplin. Der bliver gjort betragteligt fremskridt inden for medicinalindustrien hele tiden, og så videre. 6 minutter senere, ind i bilen, Peter ved rettet, Maria forgrædt ved roden, betragter landevejen, der bliver til motorvej, der bliver til indkørslen ved deres parcelhus. Med had i hjertet ser hun drømmen er blevet knust. Drømmen om at blive en bedre forælder end den mor hun selv havde, med en mand der vil kæmpe for hende og elsker hende. Drømmen om familien, kærligheden og ønske børnene forstærket på fødegangen. Første gang hun så sin søn i øjnene, men alt det er så langt væk nu. En indre stemme lyder: Maria, du er en fiasko, og giver ekko igen og igen og blander sammen med lyden af regn, der siler ned. Peter han åbner hoveddøren og spørger: skat, vil du ikke med? Frustreret over at han virker så fanslig glad, skubber hun ham så hårdt hun kan i brystkassen og råber: sig mig, fatter du overhovedet hvad der er sket, Peter? Det her det er ikke en af de problemer, hvor du bare kan tænde dit tv og vente på at der kommer bedre dag. Vent på at solen den pludselig skinner igen, at træerne springer ud og alt bliver glemt. Den dag det er slut nu, alt er ligegyldigt nu, forstår du det? Det er på tide at vågne op fra dit drømmeland og føle dig skyldig nu. Ja, jeg håber du fryser nu. Jeg håber du prøver at forestille dig hvad vi andre har gået og tænkt på. Hvornår var du egentlig til stede? Hvor var du hen de gang Lukas ringede, fordi han var blevet stoppet, mobbet, misforstået og grinet af? Og hvor var du hen mentalt de gang vi sad og spiste, og han sagde noget med at ansigtet kun er masken vi gemmer os bag, men at den ryger af, så Gud kan se os på den sidste dag. Jeg har hele tiden sagt det her kunne ende galt, men jeg skulle jo bare tage og slappe af. Du har altid været den eneste på planeten der ikke ville se at han er unormal. Selv de gange vi læste hans stile om hvordan han ville bygge sit forbandede rumskib, hvor du bare afslappet og smilende. Nu kan vi lige så godt bestille en kiste. Seriøst, jeg kan ikke holde til det her. Det kommer til at tage livet af mig at se ham ødelagt. Se folk der ikke forstår ham, være bange for ham og ikke har lyst til at snakke med ham. Peter, det hele vil ramle sammen. Hvad skal vi sige til ham? Hvordan skulle jeg nogensinde kunne se min dreng i øjnene og forklare ham at han er sindssyg? Jeg har ikke lyst til at se på ham eller høre hans stemme. Det gør for ondt lige nu. Hvor han egentlig hen? Han sidder vel mutters alene op på loftet igen, dybt begravet i sine egne tanker, uden en eneste ven. Vil du ikke nok gå derop? Snak lidt med din søn, fortæl ham hvad der sker, og prøv at nå hans sind, luk ham ind. Da Peter tager de første skridt
Op ad trappen bemærker han egentlig ikke har set loftet særligt tit. Han tænker der må være beskidt. Lukas han har det skidt, men rengøringsvandvid har han sgu ikke. Trist og sammenbidt mærker han samvittigheden kalder. Han plejer at kunne lukke den ud, men lige nu er det vanskeligt. Fødderne rammer trappetrin ad gangen, vejen derop er lang. Han ser et foto på væggen, hvor Lukas og ham de sidder sammen. Lige der bliver han bange, han får dybt sug ned i maven og en følelse af han pludselig forstår, hvor lidt han forstår af hvordan det hele er skruet sammen. Det får ham til at føle sig som et skræmt, hjælpeløst barn. Han må have fejlet, men hvordan og hvornår? Var det ting han sagde eller ting han ikke fik sagt i gang han var begravet i arbejde? Han har altid set sin dreng som lidt af en særling, men tænkte det nok ville ændre sig når han blev ældre. Hørte han virkelig efter? Det sidste trin bliver taget. Peter prøver at slappe af sit ansigt for at kreere en facade. Han bliver nødt til at være den voksne, fortæller han til sig selv, mens han kigger på E3's døren, der fører ind til loftet. Paralyseret som om lemmerne er frosne, synes han mærker Lukas er til stede lige i nærheden. Trækker vejret, tager sig sammen, åbner døren. Det han ser, det nulstiller hans sjæl. Han ser et rumskib, kæmpestort og kongeligt. Står det i al sin pragt, udsmykket med et inferno af blinkende farver. Loftet er enormt meget større end han troede. Blod det fyrer rundt i hovedet, han håber hjernen bedrager. Men så ser han Lukas iført en sølvgrå dragt med en matchende hjelm i hans favn. Han tager den på, går ind i skibet, motoren starter. Jeg lover, jeg finder ham når han har råbt. En eksplosion raser, taget åbner sig. Alt bliver lyst og han er borte i det fjerne, i det fjerne, i det fjerne.